Hej YouTube, i dag vil jeg vise det autoklikker jeg har og bruger til Minecraft. Og jeg er ikke helt sikker på, om man kan gøre den hurtigere. Det tror jeg godt, fordi jeg har haft den hurtigere før. Og det var så 100, fordi man kan sætte autoklikkeren til det, man selv vil. Jeg prøver lige at gøre den hurtigere. Sådan, nu skal det gerne virke. Det gør det også. Nej, det gør det så ikke. Nå, men nu har vi i hvert fald nok kylling. Og det her, det er også en, hvad nu det hedder, en chicken cannon. Som jeg så vil fyre af i slutningen af videoen. Der er lige 10 høns tilbage. 5, 4, 3, 2, 1. Sådan. Jeg fjerner lige lidt her, så kyllingerne flyver lidt længere. Tre, 2, 1. Nice. Og det var så det, jeg vil vise fra nu. Jeg laver sikkert flere videoer. Comment og subscribe til min channel. Tak.